Sådan der. Så tager vi en lille video her med, hvordan vi samler bronkoskopet. Det er vi indtil videre har fundet ud af. Og så er det, at der er forskellige indgange her. Herovre gerne til noget jet. Herovre kan jeg få noget lys ind. Det er til jet. Her kan vi kigge direkte ned, eller komme en tang eller optik ned. Med lys, luft, optik og tang. Og til jet. Og vi er rigtig glade for at bruge jet. Ja. Så hvis vi skal samle det. Det var i starten, man kunne bare bruge optikken ned, som skal passe i længden. Se den godt når ud igennem hernede. Sådan der. Optikken, når man har kigget, kan man også sætte sammen med en tang, der skal passe i længden. Før den i her. Så skal man sørge for, at den er låst. Og der skal man sige, der kan man lægge mærke til, at den her, den skal pege opad. Så hvis vi tager den anden side her en gang. Så er der en lille dut her. Den er nede. Så kan man få den helt ind, og så kan man dreje den op, så begge to lodder, og så er den låst. Sådan der, så er man klar, og kan bruge tanken. Sådan der, og det kan vi så føre ned i bronkoskopet her. Så som sagt, lys, det kan vi sætte på her. Så vi kan bare, som vi kender det, skrue den direkte på her, og så har vi den til at fungere. Men når vi ikke bruger optikken, så skal vi lyse den på en anden måde. Så har vi sådan en lille her, der sætter på. Så vi sætter på i siden her, det her med rillen. Ja, den kommer lige her. Og så sidder den selv lige her. Så har vi sådan en lille en her, som vi kan sætte på. Vi har først sat en lille stykke ind her i. Så har vi sådan en lille en her, vi skruer udenpå. Sådan der. Så tager vi selve lyskilden her, og så skruer vi den på. Voila, og så har vi lys i den. Så skiller der igen, så lyskilden er der. Voila, så har vi den her til lyskilden. Så faktisk, det var det et børnebronkoskop. Til nogle af dem, hvis der man ikke har jet, så kan man være ude for, at der hvor man arbejder igennem, det er også der, man skal holde på for at kunne få luft i patienten. Så nogle gange, så kan man have en lille visir på. Så når man på, så kan man bare sidde og kigge almindeligt ind, og så kommer der ikke luft. Der er også nogle andre løsninger, blandt andet til hvert fald til nogle bronkoskopiske virker, hvor man nærmest har tre forskellige muligheder, noget med visir, noget med arbejdskanal. Ja. Det var en lille gennemgang, og der findes en masse mere udstyr. Sørg for, at det passer i størrelse, og så får vi klar god tid.